Velkommen til Appetize Podcast. Denne podcast er sponsoreret af Bergman Smith Training. Merete Bergman Smith er foredragsholder, konsulent og indehaver af virksomheden Bergman Smith Training, som siden 2005 har hjulpet en lang række af Danmarks bedste servicevirksomheder med at få flere loyale kunder. Vejen til begejstrede og loyale kunder er ikke tilfældig. De virksomheder, som har knækket koden og som år efter år modtager priser for deres service, har nemlig en lang række fællesnævner. Og det er nogle af disse enkle fællesnævner, du vil lære i denne podcast. Hej og velkommen til Appetize Podcast. I den her episode, der har vi fået besøg af dig, Merete. Ja. Merete Bergman Smith, som er foredragsholder og konsulent. Mm. Og dit firma, det hedder Bergman Smith Training. Hvad er det, I laver der? Jamen, vi laver servicetræning. Vi hjælper simpelthen vores kunder med at få endnu flere begejstrede gæster, kunder. Og selvfølgelig også med fokus på at få flere loyale kunder. Det er det, vi går og laver i vores hverdag. Og det er alt muligt, lige fra zoologiske haver til forsikringsselskaber, banker, forlystelsesparker. Så det er en bred palette, men det er det, vi beskæftiger os med 100%. Det er gode kundeoplevelser. Ja. Hvad er en god kundeoplevelse for dig? Jamen, en god kundeoplevelse, det har faktisk ændret sig rigtig meget i løbet af årene. Fordi når man går ind og kigger på undersøgelser i dag, så siger 67% af samtlige kunder, at de har aldrig nogensinde haft højere forventninger til den oplevelse, de får, når de er i kontakt med en servicemedarbejder. Så der er nogle super, super skarpe forventninger til medarbejdere i service i dag. Og det, man kan se, som der er to ting, der faktisk er ret afgørende for, at man giver en god kundeoplevelse. Det ene, det er, om du er proaktiv. Undersøgelser viser, at du i dag i langt højere grad skal kende kundens behov, inden vi egentlig overhovedet er i kontakt med virksomheden, eller butikken, eller restauranten. Så det betyder, at vi skal hele tiden være på forkant, hvor er vores kunder lige nu, så det er den ene ting. Og den anden ting, som er meget afgørende lige nu, det er, at kunder, de vil have nogle oplevelser med nogle følelser i. Og det er også noget af det, jeg skriver rigtig meget om i min bog, som kommer nu her. At det er følelser, det er den der følelsesmæssige kontakt, der gør forskellen. Jeg så en undersøgelse fra USA, hvor man simpelthen kunne se, at de virksomheder, der forstår at skabe en følelsesmæssig kontakt til deres kunder, de har en salgsvækst, som overstiger 85% af deres konkurrenter. Så det er fuldstændig vanvittigt, hvad en følelsesmæssig kontakt kan gøre i kundeoplevelsen. Ja. Og du er efterhånden, hvis man må sige det, en gammel grotte. Ja. Hvordan startede din rejse i det her fag? Jamen, det startede jo for mange år siden, fordi jeg jo altid har beskæftiget mig med service. Altså, jeg var en af de helt tilbage i gamle dage, da der var noget, der hed Tinggaard Rejser. Jeg ved faktisk ikke, om de findes mere her i Aalborg, men jeg var jo en af dem, der blev ansat som skiguide ved Tinggaard Rejser, uden nogensinde at have haft et par ski på benene. Og det kunne man godt undre sig over og tænke, det er sgu da fuldstændig torskedumt, at man ansætter skiguide, der ikke kan finde ud af at stå på ski. Men det var fordi, lige netop ved Tinggaard Rejser, havde man en filosofi om, at det at møde kundernes behov var faktisk vigtigere, end at vi kunne stå på ski. Så allerede dengang blev jeg jo skolet i det her med, at det er ikke skioplevelsen, der rent faktisk er det magiske, når kunderne kommer afsted. Eller det er selvfølgelig det magiske for dem, men det, der er det vigtigste for dem, som os, der var ansatte, det var, at vi havde den der forståelse for, hvordan giver vi kunderne en god oplevelse. Så der startede jeg jo lige så stille. Så er jeg uddannet inden for salg, har siddet ved både Danish Crown og Tulip i mange år i salgsjob, hvor jeg også hele tiden skulle finde ud af, hvordan er det, altså hvordan reagerer kunderne, når man nu siger det ene eller siger det andet. Så der arbejder jeg jo rigtig meget med at prøve nogle ting af, og finde ud af, hvordan skaber jeg den der gode relation til mine kunder. Og så har jeg jo selv været tjener og siddet og solgt sygetransporter, som der absolut ikke var nogen, der gad at have. Så alle mulige servicejob har jo rent faktisk sådan formet min vej, indtil at det var det, som jeg valgte at leve af. Ja, og så meget firma. Hvor lang tid har du haft det firma? Så? Vi blev selvstændige. Altså, min mand og jeg har begge været konsulenter i konsulentfirmaer inden, men vi valgte så at starte Bergman Smith Training op i 2005. Ja. Så det har vi haft i 16 år efterhånden. Det er en ordentlig overrække, og vi har jo haft et bredt udvalg af kunder siden da. Ja, det har vi. Jamen, fordi det er jo lige fra VVS'en til det store firma, er det ikke sådan? Jo. Altså vores kunder i dag er jo men man må sige, at de kunder, vi arbejder med, det er faktisk kunder, der gør det rigtig godt. Eller virksomheder, der gør det rigtig godt. Ja. Vi har ikke nogen virksomheder, hvor kunderne løber skrigende bort, eller kundeklager, det er noget, der fylder på programmet. Det er faktisk ikke det, der er tilfældet. Mm. Det, som karakteriserer kunder hos os, det er,
at de siger, at vi har glade kunder. Vi har egentlig ikke mange klager, men vi vil bare være endnu bedre. Vi vil skrue på den der knap, der hedder, hvordan kan vi hver eneste år forbedre den der kundeoplevelse, og også følge med, så vi egentlig forstår de kunder, som kommer ind til os. Så det er jo alt muligt. Det er jo virksomheder fra Djurs Sommerland til... I den her uge har jeg været ved Jyske Bank hele ugen. Ikke? Det er HFOR i København, som er hovedstadens forsyning. Det er Elis, som leverer modder måske her til jer. Det er forsyningsvirksomheder, det er offentlige. Altså det er alt muligt forskelligt, som vi arbejder med. Ja. Og jeg har jo verdens mest fede job. Ja. Det må være dejligt, det der med at komme ud og opleve, at man skruer på nogle knapper, og så gør det egentlig en kæmpe stor forskel. Ja. Ja. Hvad er det konkret? Altså går du ud og viser dem nogle redskaber, de kan gøre til, eller giver dem det her... Nu, vi kommer nærmere ind på bogen, men noget, du gør, det er det her wow-barometer. Ja. Og det er sådan nogle, du underviser dem i, og som siger, de kan bruge. Vil du ikke forklare, hvad det er? Altså wow-barometer, eller termometeret. Ja. Jamen wow-termometeret er netop et værktøj, som vi bruger, når vi er ude i alle mulige forskellige brancher. Og det er et værktøj, som på meget kort sigt, meget hurtigt, og uden at det koster en bondegård, så kan du skabe bedre kundeoplevelser. Og det er egentlig for at forstå den her, hvordan er det, jeg skaber den der følelsesmæssige kontakt til mine kunder. Fordi rigtig mange, hvis du nu går ind i en tøjbutik i Aalborg i morgen og skal ud og have en ny trøje, så vil jeg næsten lægge ud på bloggen, at dialogen foregår på den måde, du kommer ind. Så siger du hej, så er der en sød sælger, der også siger hej til dig. Så spørger hun enten, kan jeg hjælpe dig med noget, eller har hun været på kursus, så spørger hun, hvad kan jeg hjælpe dig med? Så siger du, jeg kigger bare. Så siger hun, det er helt fint, du siger til, hvis der er noget, så siger du ja tak, og så stopper dialogen. Og hvis jeg gik ind i den her butik og spurgte dem, leverer I gode kundeoplevelser, så ville de jo sige, ja, vi er enormt service-minded, vi har meget fokus på vores kunder. Men problemet er, at kunderne oplever noget andet. 78% af danske virksomheder og internationale virksomheder, de tror, de leverer gode kundeoplevelser. Men når du spørger kunderne, så er det faktisk kun 22% af dem, der siger, de får en god oplevelse. Så der er jo kæmpe gap imellem det, kunderne og virksomhederne siger. Og der, hvor det går galt, det er, at vi kommer ind og får en oplevelse, som ikke berører os følelsesmæssigt. Når vi går ud af den her butik, og måske har købt en bluse, men når vi lægger blusen i vores bagagerum og sætter den i bakgear, så har vi glemt alt om den oplevelse. Der er intet, der har rørt os, påvirket os. Og det gør, at vi bliver ikke loyale i den forretning, fordi næste gang, vi så går ned igennem gågaden, så er det ikke lige netop der, vi går ind. Så kunne vi lige så godt gå ind til en af de andre. Og det er det, wow-termometeret arbejder med, det er at sige, hvordan kan vi egentlig skabe de der oplevelser, som gør, at når kunden så, eller jeg går ned i gågaden i Aalborg, så er det sådan en magnet, der trækker mig ind i den der butik, fordi jeg har bare fået en oplevelse, som har rørt mig følelsesmæssigt. Og du ved det også med dig selv, hvis du går ind og kigger på de oplevelser, du har haft, hvor der har været en eller anden medarbejder, som har gjort et eller andet for dig, hvor du tænkte, wow, det havde jeg ikke lige forventet. At helt ubevidst, så er det der, du stiller GPS'en i din bil, det er der, du kører hen, og det er der, du bruger din månedsløn og dit dankort, fordi du har en kontakt til det der menneske. Mm. Og det er det, wow-termometeret er et værktøj til. Ja. Mm. Og så har du så skrevet den her bog, ja. Kick-Ass Service. Ja. Og navnet, det siger jo næsten det hele. Hvordan kom du på det? Jamen på titlen, eller? Ja, på titlen. Jamen, på titlen. Jamen det var faktisk, fordi jeg sad til et kundemøde på et tidspunkt, og det var i sådan en stor virksomhed, hvor der sidder sådan en mand i sit meget mørkeblå jakkesæt, og med løfteknuden helt op i halsen. Og vi sidder jo og taler service. Han vil rigtig gerne lave serviceuddannelse for hans virksomhed. Og så sidder jeg jo altid og spørger, nå, men hvad har du så af forventninger? Altså, hvad er succeskriterierne for, at vi starter det her op? Og så siger han til mig sådan meget højt og næsten banker i bordet og siger, jeg vil fandme have service. Så siger han, okay. Og så siger han, jeg vil have kick-ass service. Og så blev han sådan lidt forskrækket og begyndte egentlig så at grine. Ikke? Men jeg sagde, der har jeg titlen til min bog. Du vil have kick-ass service. Ikke? Og så også fordi, jeg skriver jo ekstremt uformelt. Jeg skriver jo ikke i et konsulentsprog. Det her det er jo en bog med en masse eksempler. Og der var det også dem, der skulle vejlede mig, hvor de siger, jamen det her det er jo en bog, det er en kick-ass bog. Den er let læselig og med de aller bedste værktøjer, som jeg egentlig kan proppe ind i en bog efter 25 år i branchen. Og med at arbejde med nogle af dem, der egentlig vinder alle de her internationale priser for service. Ikke? Det er jo nogle af de tips, som jeg simpelthen har puttet ind i bogen. Ja, jamen hvordan kom du så på at skrive bogen i det hele taget? Jamen det var corona. Fordi jeg har i mange år rigtig gerne skrive en bog, men jeg har simpelthen ikke haft tid til det.
Og da vi så ramte marts måned, jeg sidder over i København og har en kundeopgave derovre, hun ringer til mig tirsdag aften og siger til mig, Merete, du behøver ikke at komme i morgen, fordi vi har sendt alle medarbejderne hjem. Og der sad jeg jo lige pludselig i marts, april, maj måned og tænkte, hvad skal jeg så bruge min tid på? Og så tænkte jeg, nu er den der. Nu skal jeg simpelthen få skrevet den bog, som jeg har haft i tankerne i rigtig mange år. Så har det taget noget længere tid, end jeg egentlig havde forventet, og jeg har selvfølgelig også haft en redaktør med på sidelinjen, som har hjulpet mig, men jeg tænkte, det var det oplagte tidspunkt. At jeg så fik travlt igen i corona, det var så, hvad det var. Og derfor har det taget noget længere tid, fordi vi lige pludselig fik super travlt igen. Men det er jo kun gode ting, men corona har også bragt mange gode og kreative projekter med sig. Og der kommer faktisk også det næste, vi arbejder på, det er, at der skal være som et online forløb. I forhold til bogen, hvor man selv kan gå ind, altså til bogen, kan købe et online forløb, som man kan have med. Hvis ikke man har lyst til at have besøg af mig, så kan man simpelthen tage det med på sine morgenmøder, lave de her videoer, så kan man lave mange øvelser med selv. Jamen, hvem henvender bogen sig til? Jamen, den henvender sig jo til mennesker, der står ude og møder kunder face to face eller i telefonen. Ja. Så den henvender sig til, det er alt lige fra Morten, der er VVS'er, til Ulla, der har en frisørsalon, til Susanne, der arbejder inde i Magasin eller i Salling, til hende, der sidder i din lokale bank. Altså alle, der simpelthen har en kontakt til kunder på den ene eller den anden måde. Det er ikke business to business, så det er ikke erhvervskunder. Det er jo kunder af kød og blod, kan man sige det sådan. Rigtige mennesker. Rigtige mennesker, ja. Ikke dem, der har med det at gøre. Og så har jeg faktisk også mødt mange, der har sagt, at de synes også, at der er mange af de her tip, man også kan bruge privat. Det har jeg ikke selv set, men hvor de siger, at det her med at kunne skabe en god kontakt, det er jo ikke kun i forhold til kunder. Det er jo så sandt også, hvis man starter et nyt studie eller skal ind i en ny omgangskreds. Den havde jeg egentlig ikke selv set, den vinkel, men det er der nogen, der i hvert fald har nævnt, at de synes, at den vinkel er der også på den. Det er jo en rigtig god pointe. Ja. Du har simpelthen sådan et fantastisk eksempel med i bogen på, hvad service også kan være med Etna. Vil du ikke lige genfortælle det? Jo. Jeg var på kursus i 2018 i USA, i Californien, i 4 dage med Brandon Burchard, som, ja, det er ret ligegyldigt, hvem han er, men det var på den her konference, at jeg mødte Etna. Fordi Etna, hun arbejdede på Marriott Hotel i Californien i Santa Clara. Og på de her store konferencer, hvor vi jo sidder 1000 mennesker, der er det klart, lige pludselig så er der pause, og så løber alle vi kvinder jo ud på toilettet, og der var så heldigvis mere end et. Og på et af de her toiletter, der var Etna så ansat, hvor hun jo simpelthen var stuepige og havde jobbet med at skulle holde toiletterne rene. Og så på et tidspunkt kom jeg derud, hvor det var ikke i en pause, men hvor jeg så kom til at falde i snak, fordi jeg var den eneste, der var der. Og vi stod og talte lidt, og jeg siger til hende, nå, hvor længe har du så været ansat her? Hun fortæller, i 25 år, og jeg bliver sådan lidt, okay, 25 år, altså hvad er egentlig årsagen til, at du sådan vælger at gøre toiletter rene i 25 år? Og så stopper hun sådan op, og så kigger hun faktisk på mig som om, så siger hun bare, jeg gør jo ikke toiletter rene. Så siger jeg, gør du ikke toiletter rene? Så siger hun, nej, det er slet ikke det, der er mit job. Så siger hun, nå. Hvad er så det der dit job? For jeg kunne se, at hun stod med børsten, og toilettet skinnede jo fuldstændig. Så siger hun, nej, mit job det er at gøre gæsterne glade. Og det gav jo lige pludselig mening, da hun sagde det, fordi jeg kunne godt se på konferencens første dag, der havde hun taget sådan nogle små vaser med blomster med, som hun har sat ved kummerne. Ganske givet blomster hjemme fra hendes egen have, som hun har taget med ind. Og på anden dagen, der var der chokolade, som hun heldigvis pakkede ind, kan man sige, på toilettet. Men havde hun så chokolade stående, som vi kunne tage, når vi gik ud. Og på tredje dagen har hun simpelthen siddet og skrevet nogle små kort, hvor hun simpelthen havde lavet en personlig hilsen til os hver især, hvor der stod, have nogle rigtig god dag, eller tak fordi du valgte Marriott Hotel, eller dejligt at møde dig. Masser af små hilsen, som vi fik med ud med ind på konferencen. Og det var lige pludselig det, hvor også jeg tænkte selvfølgelig, fordi Etna springer jo ikke ud af sengen om morgenen og tænker, yes, i dag skal jeg gøre 700 toiletter rene, det bliver så fedt. Hun springer ud af sengen i dag med den intention om, at når vi går ind på hendes toilet, og når vi går derud igen, at så har vi fået en oplevelse, der gør, at vi egentlig lige har fået smil på læben. Og det, der jo var rigtig interessant i den historie, det var jo så netop, at på fjerde dagen, da vi kommer ind efter en pause, at Brandon Burchard så går på scenen, og der er sådan en meget mærkelig stemning, og han siger, at han havde lige noget, han skulle tale med os om. Og fortæller så, at Etnas drikkepenge var blevet stjålet i pausen. Og der gik sådan en sus igennem forsamlingen, indtil en person lynhurtigt rejste op og sagde, skal vi ikke lave en indsamling til Etna?
Og det gjorde jo, at vi lynhurtigt fik samlet langt over 1000 dollar ind til hende. Og så kan det godt være, at du sidder og tænker, at det gør hun nok hver gang. Men det gør hun ikke. Og så kan man så tænke over, hvorfor pokker er det, at mennesker, det er faktisk kun halvdelen af os, hvis man nu siger, halvdelen af deltagerne var kvinder, det er kun halvdelen af os, og ikke engang halvdelen af os, det er måske 25%, fordi der var flere toiletter af os, der har mødt Etna. Og alligevel så er der fuldstændig opbakning til at samle så mange penge ind til hende. Og det er jo udelukkende, fordi hun har rørt os følelsesmæssigt. Fordi havde hun nu været en eller anden sur, stramtandet gamle dame, der havde gået derude og til turen, når vi kom ud, så havde vi jo ikke samlet en krone ind til hende. Så det er jo et klasse eksempel på to ting. Det ene det der med, og det er også det Disney arbejder, og det er jo det, de har lykkedes med Disney-parkerne, det er, at man arbejder ikke i Disney. You create happiness. Altså det er jo det, de siger. Det er jo det, de gør, når de møder ind, uanset om du tømmer skraldespanden, eller om du er, en af Disney-figurerne, altså om du er Mickey Mouse eller Pluto, altså så you create happiness. Og det er jo fuldstændig det samme, de lykkes med på Marriott Hotel at sige, jamen du renser ikke toiletter, du bærer ikke sengen, du laver ikke kaffe. Din vigtigste opgave, det er, at vores gæster bliver glade, når de er her. Og så bliver det overlæggeren. Men det kræver selvfølgelig, at du er i en virksomhed, hvor medarbejderne har lov til at gøre det her. Fordi står du med en leder, som så hver gang du så bruger en krone ekstra, eller du bruger lidt ekstra tid på gæsterne, står og siger, ja, det gør vi så ikke her. Så dør den jo. Så det kræver en bestemt kultur i virksomheden. Og det er der jo mange, der har forstået, også i Danmark. Altså, der er jo virksomheder i dag, der præmierer den længste kundesamtale. Altså, der er jo virksomheder, hvor du går ind og bliver præmieret på at bruge en kundesamtale, 10 timer på en kunde. Det er der jo i USA. I Danmark er det, jeg tror, 3 timer og 21 minutter, der er rekorden lige nu, ikke, hvor man siger, jamen den medarbejder, der tænker, at jeg skal bruge 3 timer og 21 minutter på at gøre den her kunde glad, han skal altså have en medalje. Ja, fordi det er jo et helt andet, det er jo en helt anden, jo hurtigere du kan få kunderne ud af telefonen, virker nærmest som at være succeskriteriet i mange virksomheder. Og det er det ikke i dag. Nej. Det ændrer sig rigtig meget. Altså hvis du går ind og kigger på de virksomheder, som har kunder i dag, som er ekstremt loyale, så er det faktisk de virksomheder, der afliver de der KPI'er, altså de her mål omkring kundesamtale, eller hvad må du bruge per kunde af tid eller økonomi. De er blevet meget med at sige, at vi giver simpelthen medarbejderne fri. Vi tror på, at det der, det har de selv styr på. De kan godt finde ud af, hvad er rimeligt og hvad er ikke rimeligt. Og jeg møder jo, jeg har et stort hotel, som jeg arbejder sammen med, hvor de jo simpelthen konsekvent siger, har vi en utilfreds kunde, så giver vi dem et nyt ophold. Vi gider ikke engang diskutere det med dem. Og jeg kan ikke nævne navnet, fordi hun siger, at hun er selvfølgelig bange for, at det så bliver misbrugt. Og det kan jeg godt forstå. Men hun har, det er hendes holdning, hvor hun siger, at det gør vi. Altså, vi skal ikke stå og diskutere med vores kunder, om de er tilfredse eller utilfredse. Altså, der er selvfølgelig nogle få, hvor vi godt kan se, at det her, det er simpelthen uspekuleret. Men dem, der har haft en dårlig oplevelse, de får konsekvent et nyt måltidmad eller et nyt ophold. Ja. Ja, hvad var det, du kom med et eksempel på det her med en hoteloplevelse, du selv havde haft, hvor alligevel de der små ekstra services, at det gjorde, var det, der gjorde, du kom igen, frem for en rabat på 20%. Ja, det blev fuldstændig rigtigt. Og det synes jeg er en god pointe, at det er kun økonomi, der gør, at man kommer forskellige steder hen til service. Altså, kunder vil jo betale op til 16% mere, hvis de får en god kundeoplevelse. Fordi der er rigtig mange, der tror, at det eneste danske kunder går efter, de går efter det billigste, men det er ikke rigtigt. Vi går efter det billigste. Altså, hvis jeg går ind i en butik og oplever, at jeg skal selv lede efter varerne, jeg kan ikke få noget viden, jeg egentlig ikke vidste i forvejen. Det kan godt være, at jeg får et smil, men det er ikke nok. Det vil jeg faktisk ikke betale 16% for. Så er det sker, at jeg går ind i en butik, finder varen, men hvis det er den nulpunktsoplevelse, eller den oplevelse, som vi talte om før, igennem strøget, hvor man bare får at vide, du siger bare til, hvis der er noget, ikke? Så vil jeg gå hjem på nettet og bestille den, fordi så kan jeg få den billigere. Og det er jo det, der er det kæmpe problem, det er, at rigtig mange, jeg møder jo nogle butiksejere, der siger til mig, at vi har rigtig mange kunder, der går ind i vores butik, prøver vores tøj, så går de hjem og bestiller det på nettet. Og jeg kan godt forstå, at de er frustrerede. Men jeg må også sige til jer, at det er simpelthen fordi, I ikke er dygtige nok. I forstår ikke, at der skal mere til end et venligt smil, for at kunderne de kommer igen. Der skal meget mere til. Og det man kan se, dem der lykkes med det her, og jeg har et klasse eksempel, Rikke Vanggaard, der har en tøjbutik i Herning. Jeg kører til Herning og køber mit tøj, selvom jeg bor i Aalborg. Fordi hun forstår fuldstændig det her med at skabe en følelsesmæssig kontakt. Fordi så tit er jeg der heller ikke. Men når jeg kommer ind til Rikke, det første hun siger, det er, hej Merete, hun husker hvad jeg hedder. Hun husker, jeg bor i Aalborg. Hun husker, hvad jeg købte sidste gang. Og hun kan faktisk godt nogle gange sige til mig,
du købte den der sidst, nu hænger jeg lige nogle ting ind i omklædningsrummet, fordi det passer skide godt, så skal du ikke bruge flere penge, end du lige... Hun er jo sindssygt dygtig til, at jeg hele tiden tænker, for det første så sparer hun mig for nogle penge, for jeg ryger ikke ud i nogle fejlkøb. Hun siger faktisk også til mig, får du det brugt inden for de første 14 dage, så kom med det igen, så er det ikke det rigtige. Hvorfor skulle jeg købe tøj andre steder, når jeg har en som hende dernede, ikke? Og jeg ved, hvis jeg vil købe online, så kan jeg skrive ned til en Rikke, jeg kan godt lide den der. Hun ved fuldstændig, hvad størrelse jeg skal have. Så siger hun, du skal have en størrelse 38. Det er rigtigt. Den er lidt lille, så jeg tror faktisk, du skal have en 40. Okay. Så hun har jo fuldstændig styr på mig som kunde, og det gør, at jeg kommer igen. Og jeg kunne aldrig finde på at handle online, hvis jeg vil købe ned til Rikke. Det er jo vel den måde, man kommer det her med onlinehandel til livs, hvis man er en fysisk butik. Det er ved, at man kan ikke konkurrere på prisen, så derfor bliver man nødt til at konkurrere på service. Og det tror de, og det, jeg vil også sige, at der er rigtig mange, der er dygtige til det. De tror derude, de leverer en god service. Det er jo der, problemet er. Men kunderne, de siger, det er ikke nok. Ja. Det er kun 22% af kunderne, der siger, I leverer en god service. Resten, de siger, jeg synes, det er sådan en flad oplevelse. Og den er i hvert fald ikke så god, at jeg vil betale 10% eller 20% mere for tøjet. Nej. Rigtig god pointe. Hvis man nu gerne vil have fat i den her... Ja. Fine bog. Hvor skal man så gøre det? Jamen, altså, man kan jo altid kontakte mig. Jeg har den liggende, men ellers så bliver den solgt på Saxo. Ja. Og den ligger både som hard copy og som paperback, og den ligger faktisk også som e-bog. Og jeg indtaler den også som lydbog nu her i uge 42, skal jeg ned og gøre det sammen med studiet. Så den kommer til at ligge på Saxo, hvor man kan gå ind og hen. Ja. Og var det noget med, at der var også nogle arbejdsakt, der hørte til? Ja, altså jeg har lagt ind på vores hjemmeside, Bergman Schmidt, hvor der kan du simpelthen gå ind og hente alle øvelserne der i bogen, så hvis du har lyst til at sidde og lave den, eller lave den sammen med dine kollegaer, så er der mulighed for at gøre det. Ja. Og så som sagt, så kommer der også i nogle online noget video, som kommer til at følge nogle af de ting, som der står i bogen, hvis man i højere grad gerne vil gøre det på nogle morgenmøder, eller lave en eller anden workshop i virksomheden. Ja. Det er jo super, super spændende, og det er meget brugbart for rigtig mange virksomheder. Ja, det håber jeg. Jeg tror, fordi det, du fortæller med Etna, det er jo noget, som de er rigtig gode til, specielt i USA, ja, tænker jeg, og vi bare ikke har forstået helt endnu rigtig mange virksomheder herhjemme. Nej. Og det, der jo er sjovt, det er, det er jo derfor Etna, hun har været i det job i 25 år. Det giver jo også hende glæde, fordi hun netop får smil frem for bare sådan, nu skal jeg tisse og så videre. Og jeg har det på fuldstændig samme måde i min konsulentvirksomhed, og det kan man selvfølgelig godt sidde og sige, jeg gør det rent faktisk ikke for pengenes skyld, det er ikke derfor jeg er konsulent. Jeg gør det, fordi jeg kan jo bare, altså jeg brænder simpelthen for det der med at komme ud og hjælpe mine kunder til at få de her oplevelser. Så min overlægger, det er jo også helt klart, det her gør en forskel. Ja. Og det er det, der får mig til hver eneste morgen, når jeg står op, det er, jeg kører egentlig ikke afsted, fordi jeg skal have løn. Jeg kører afsted, fordi jeg ved, jeg kan komme ud og hjælpe nogle virksomheder til at gøre en forskel. De kan tjene nogle flere penge, eller de kan få nogle gladere kunder. Og når de så ringer til mig og siger, den der teknik, du gav mig, den virker helt vildt. Yes. Så er jeg jo bare lykkelig. Ja. Jamen, det er jo det, det giver jo glade mennesker hele vejen med glade medarbejdere, fordi man ikke har sure kunder i røven. Fuldstændig. Hvis du afsluttende skulle give et rigtig godt råd videre, hvad skulle det, altså, har du et godt råd, du gerne vil give vores lyttere videre eller med? Altså, jeg vil sige, noget af det, som faktisk flytter allermest, når jeg er ude i virksomheder, altså hvis man, den første ting, som jeg altid siger til dem, de skal begynde med, hvis de gerne vil have flere begejstrede kunder, det er, at de skal rose deres kunder. Og der er vi jo ikke ret gode som danskere, vi bliver sådan lidt, men jeg skal jo ikke stå og rose mine kunder. Jo, det skal jeg jo. Og det er jo de der små ting, at når man kommer ind i en brilleforretning og har et par solbriller siddende i panden, at der lige er en, der siger til en, ej, det er da nogle fede solbriller, du har på. Selvfølgelig kun, hvis man mener det. Mm. Eller hvis du ringer ind til en kundeservice, at der er en, der lige siger til dig, det var da et godt spørgsmål, eller super godt, du lige tog fat i os. Eller at man kommer ind i en tøjbutik og sætter nogle ting sammen, og der lige er en, der siger til en, de der to ting, de passer da super godt sammen. Altså det her med at rose. Og så kan jeg faktisk rigtig godt stadigvæk lide de virksomheder, der siger til deres kunder, måske en tøjbutik, at man går ud, og så siger de tak for besøget. Også selvom jeg ikke købte noget. Det her med, at de siger til mig, vi var faktisk glade for, at du var. Så det er helt klart det, jeg kan se, der flytter kunder tilfredsheden allermest, og det er det nemmest at tage fat i. Det er at gå ud og rose og anerkende ens kunder og sige tak, fordi du rent faktisk kom ind i min butik. Ja. Det er vi glade for. Super gode pointe. Ja.
tusind tak, fordi du vil besøge os her i dag. Og I kan læse meget mere om Merete på i det nyeste Appetize. Ja. Og så kan jeg også bare anbefale at komme ind på hjemmesiden. Der er også et nyhedsbrev, man kan tilmelde sig, med masser af gode råd, så der er i hvert fald masser at komme med. Ja. Og så specielt bogen, som vi er i gang med at læse ind på kontoret, og der er altså rigtig mange gode ting i. Ja. Og der vil jeg lige sige, at den bliver først lagt ud på Saxo, noget der ligner om en 14 dage, vi sådan lige vil få den prøvet trykt, så den er der ikke helt endnu, men... Når podcasten kommer, så er den der. Så er den der, det var godt. Godt. Yeah. Jamen, tusind tak for det. Altid. Tusind tak for det. Du har lyttet til Appetize podcast, der ligesom magasinet Appetize udgives af reklamebureauet Kreative. Husk, at du kan læse meget mere på appetize.dk og de sociale medier. Tak fordi du lyttede med.